Hej YouTube! Min kanal, den hedder Sepp-Dreng 1. Husk at subscribe til den. Subscribe! Den der er sur. Men ja, i dag Jeg har også kun parodier-musikvideoer, så don't wake me up. det tror jeg ikke, de kunne høre. Men som Victor lige prøver at sige, vi laver en video til Don't Wake Me Up af Moon 5. Au! Chris Brown. Det skulle ikke være Moon 5, er du dum eller hvad? Er du dum? Det er sgu da også. Victor lige skulle da featuring. Ja, fandme det. Det er det da. Spotify lyver på det der, Victor. Det skulle du. Nej, fuck. Det skulle heller ikke den, jeg taler om lige nu. Jeg taler om den der, en dag tilbage, one day back, eller sådan noget. Jeg snakker om det. Ah. Det var Chris Brown. Det er min fejl. Så var det satan. Der var ingen, der så noget. Og en kanal, jeg også er med i, det er The Gamers of Baby Clan. Husk også lige at subscribe på den. Og The Gamers of Lucky. Det er jo to. Ja. Hvis I møder en, der hedder Lucky Skrækmester, og pas på, for han er fandme god. Hvis I møder en, der hedder Lucky Medister, pas på, han er rigtig god. Jeg ved godt, jeg fik en løsskolen, der er sidst. Seriøst, til at bruge striker. Seriøst, jeg brugte ADR, det er jeg sgu da mere homo til. Måske er du bare homo. Ja, det er jeg faktisk. Yay! Sebastian, vi har allerede optaget i 2 minutter, vi har fundet sådan. Vi har ikke engang startet optagelsen lige til. Ikke? Jo, det har vi. Nej! Jeg laver balledyr. Ikke slå! Ja, balledyr, Markus. Kan du gå med et bæltedyr, ja? Det er dyr, der har bælte på. Nej, det er det ej. Ej, det er sådan nogle, lidt ligesom bænkedyr, som så ikke går sig sammen. Nej. Nej, fuck, det er så lyver. Det er lidt ligesom et pindsvin. Så lyver Looney Tunes. Jeg tror, du skulle tage at sige lille nørd. For vi er to små lille nørder, der går ud på eventyr. Du ser det alt for meget. Nu røg det lige der. På min negl. Sig hej til her Nordibær. Og Victor, vi er jo hjemme med dig i dag. Hjemme. Men det bliver i vores næste video, vi laver den der Don't Wake Me Up. Så